velkommen til Naturmagasinet. Vores lille indslag, hvor vi er rykket ud i den virkelige natur for at få besvaret nogle spørgsmål af vores naturvejleder, Rolf Engels. Velkommen til. Tak skal du have. My man. Hvad for noget? Ikke noget. Igen er det faktisk væltet ind med spørgsmål. Er det på mail, eller? Det er på mail, ja. Kanon. Bruger du mail egentlig? Nej. Okay. Jeg synes, det er kanon spændende, det er derfor. Jamen, det er nemlig spændende. Eller, det er smart. Jeg plejer at skrive. Brev. Ja, notepads. De små gule der. Med klister på top. Okay. Så skriver jeg dem, og så smutter jeg forbi en kammerat. Stiller den på en dør, eller på en cykel, eller... Og han spørger, har du, Rolf Engels, har du nogle gode idéer til, hvad jeg kan lave ude i naturen? Nogle gode lege? Nogle gode lege. Ja, gode lege, ja. For flere, for... Ja, er du sindssyg, mand. Hold kæft. Det er jo nærmest det, jeg kender mest til, jo. Nå. Og det jeg faktisk tænker lige nu her, det er skjul. 1, 2, 3, dybt bort kineserslot. Så jeg tæller? Ja. Okay. Prøv. Det sjove er, at jeg kan faktisk huske, at det var det samme, der skete sidste gang. Au! Hold op med det der! Jamen, for fanden. Nej! For helvede. Ej! Hvad sker der? Nå, hvad siger du? Hælder den ned langs siden, eller hvad? Nå, det er der, den er galt. Prøv lige et sekund, Rune. Sådan der. Ja, nu kom den af, ja. Ja, tak for. God tur. Ja. Nej. God tur til Tyskland, nu. Ring så af. Hej nu. Hold kæft, det var helt dukket dernede. Ja, det var måske ikke lige det bedste gemmested overhovedet. Nej, det ved jeg godt, det kan jeg.